Hvis du vil registrere din rodede kilometer, du har rodet i romaskinen, så gør du det ved at klikke på R'et på din GoMember-app nederst på skærmen. Herinde skal du klikke på Start registrere ny tur og klikke på Ro ergometerregistrering. Herinde indtaster du de kilometer, du har rodet, så har du rodet 2.100 meter. Indtaster du 2,1 kilometer og gemmer turen. Kan du ikke se R'et i din GoMember-app, skal du klikke på de 3 streger og gå ind under indstillinger og aktivere R'et rokort ved at klikke på den, så den er grøn. Så vil du kunne se rokort nederst i din app. Herinde under R'et kan du også følge med i vinterens 5 stærke under Rokort Challenge. Ved at klikke på den vil du kunne se november, december, januar, februar og marts konkurrencen. Se hvilken klub der ligger nummer 1, 2 og 3 og så videre. Så gå i gang med at registrere kilometer. Det bliver fedt at deltage i vinterens 5 stærke.